De strækninger af ryggen bliver lidt kraftigere, lidt større. Det er faktisk rigtig lang tid, til at lave det med. 18 minutter. Det er faktisk lidt vildt at tænke på, at Stig har ikke fået været i over 18 minutter nu. Og selvom han ser helt roligt ud, Stig, så de få, der foregår noget i kroppen på ham. Det er ikke let at holde der i 19 minutter. Som jeg sagde før, det eneste, han gør, det er at slappe af. Det er det eneste våben, han har. 19 minutter. Big smile. 1940. Timekeepers, be ready. Slap af i nakken, Stig. Lige et par sekunder mere, det kan du godt. Ja, du nærmer dig 20 minutter. 55. 58. 20 minutes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10. Flot. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Stig. Hvor mange minutter? Er vi lyd på? Hvordan har du, kan du godt sige noget, må du godt snakke? Ja. Hold kæft, det er vildt, mand. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Har det fint? Det kan man ikke være rigtig ud at holde vejret i 20 minutter. Det er fint. Lige få det her.